Ej. Okay. Velkommen til Søskende Køkken. Hej, jeg hedder Laurits. Og jeg er Frida. Og nu skal vi lave noget mad. En stor og bolledej. Bolledej. Mens jeg lige elsker nogle krydderier her. Så masser jeg den her totalt. laver lige nogle krydderier. Ja. Og det her går rigtig fantastisk. Så Ja, så det her går fantastisk. vi gør lige sådan her, ja. Og så ældrer vi krydderierne lidt. Ja. Scheisse. Skal du smage lidt? Virkelig sjovt. Altså, skal du smage lidt? Altså, publikum må godt smage sådan lidt. Ja. Jeg publikum også kan smage noget bolledej. Værsgo, hunden. Ah! Kom her med den bolledej. Så ældrer vi lidt. Se her. Ja, og så maser jeg lige den her en stort omgang brød. Sådan nogle her, ikke også? De er gode at have. Ej, hvor noget lækkert mad, hva'? Så tager vi lige nogle redskaber. Ja, jeg holder rigtig godt fast på den her skål. Man kan da heller ikke lære noget i det her køkken. Nu samler vi lige en snor op her. Så binder vi snoren fast i skoven. Og det går rigtig fint med at binde det fast. Så pakker vi den lige ind som en gave. Det er til min den her gave den er til min kusine. Og den er bare mega fin. Ja. Giv den lige være ordentlig, var. Ej, den der sker bare noget møg. Og Helt her er ærligt. så Eben. Ej, mand! Ja, jeg skal ligesom lave mad.